Det er en spændende titel, som jo rummer rigtig meget. Derfor vil vi også høre nogle ord, og I vil se en masse billeder, der jeg prøver at sætte det i en sammenhæng på. Men indgangsbønnen, hvem trækker hvem? Fantastisk billede, men også, nu har vi haft Jørgen Clausen på banen. Odense Kommune trækker jo ufattelig meget, men der er mange andre, som også trækker kommunen. Det er grundlæggende ligesom også det, jeg prøver at holde lidt fast i. De kort om mig selv. Ikke født Fynbo, men har boet her siden 84, så jeg føler mig som Fynbo. Og har den fornøjelse at stå i spidsen for krævearkitekter. Har arbejdet meget omkring byens udvikling på mange planer. Det er også noget, der har fulgt mig siden jeg i 84 tog afgangsprojekt omkring et projekt i Odense. Faktisk nærmere sagt Glasfabrikskvarteret, som dengang var et rent industrikvarter. Ting tager tid, og det er også lidt af mine teser her, som man også skal have med. Uanset at vi gerne vil skynde os rigtig meget, så tager ting tid selv, når man bygger byer og omdanner byer. Da jeg lancerede projektet der tilbage i 84, var det et industriområde. Daværende planchef fik jeg lov at forelægge mit afgangsprojekt for. Han sagde også til mig, unge mand, du kan godt forstå, det her område, det er udlagt til industrikvarter, det skal ikke være boliger. Det skiftede lidt karakter. En anden del, som vi også havde med, som var en del af nogle betragtninger omkring hele Odense, igen 84, eller dem, der kan se kortet rigtigt, vil kunne se, at området omkring Thomas B. Triska som sådan er bare bebygget, omlagt. Jeg siger ikke, at jeg har fundet de vise sten, men det er i hvert fald ting, at når man snakker omkring at bygge byer og bygge urbanitet, så skal man også turde være visionær på det plan. Et andet projekt, jeg har været med til tidligt, kan man sige. De første havneplaner tilbage i 89. Vi var meget, meget forsigtige, os der arbejdede med det, om ikke at gå for tidligt i pressen på det. Da det endelig kom frem, og borgmesteren skulle forholde sig til det, så ja, han sagde faktisk noget meget klogt i grunden. Det bliver nok først, når jeg er bedstefar og mine børnebørns tid, det kan lade sig gøre, fordi igen, det var erhverv, det var helt umuligt at omdanne havnen til noget, som det ikke var dengang, men ikke desto mindre, det er det, der sker. Et andet udgangspunkt, som vi i hvert fald sidste par år har skulle måtte erkende, ligesom at driveren, det er penge. Er der økonomisk mulighed for at gennemføre noget, eller holder vi meget igen? Man kan sige, at sidste par år har jo faktisk været krisetegn. Også sige, at det offentlige, som det også blev vist i en af de første plancher, har jo faktisk genereret rigtig meget. Og det er så vigtigt også at se, hvornår holder man op med at gøre det, og hvornår skifter vægtskålen lidt igen. Mange af de ting, som vi arbejder med og skal forholde os til også i denne forsamling, det kræver nemlig, at man også har det gode udgangspunkt, katalysatoren, og sige et optimalt plangrundlag på plads. Det synes jeg faktisk, at man har arbejdet meget kraftigt og rigtig godt med i kommunen. Det er så omkring kvartersplanen for Odense Havn tilbage i 2007. Det bliver spændende. Jeg ved, at man skal til at lave en revision af den del, og også håber, at man får de sidste nye dynamiske tegn med i den del. Jeg har sådan nogle budskaber, som jeg synes, det er væsentligt, som vi skal have som læresætninger for det, man gør. Der er en råd, tror jeg også, det er noget, der er blevet sagt tidligere. Men det med blandt funktionerne, skabe brede bydele, give nogle muligheder. Men også at kunne ændre funktioner. Fra et billede her tilbage fra det gamle Trige, til hvor vi før havde tegnestue nede på Bufaldsgade, hvordan bygninger hurtigt og let, men også med en vilje kan skifte ham. Og det der med at udnytte, vi selv i en bygning af en stor kvalitet, udnytte eksisterende bygninger optimalt. Men også det at bygge by, det er også noget at skabe tæthed, men også skabe for forskellighed. Og så også have øje for, hvad er det for en cyklus af de kulturtilbud, der slår igennem både i en døgnrytme, en årscyklus som sådan, at man kan skabe ting, der aktiverer os alle sammen året igennem. Men også at skabe nogle rammer og udnytte nogle ressourcepersoner til at manifestere byen. Frem, jeg kender det vist alle sammen. Men også hvor det kan slå igennem, for eksempel i børnehospitalet, hvor det bevidst indgår.
eller et projekt, vi arbejder med omkring at skabe et eventyrhotel på det plan i små 100 meters afstand for, hvor han blev født. Det var også noget af det, der kunne være rigtig spændende. Men også et mulighed for at kunne tænke ting meget anderledes. Enten til valg til Forborg, som I kan se, til lands, hvor man går nedad, eller i luften. Det er med at udfordre hinanden, skabe kreative muligheder, hvor man netop skal bruge hinanden og bruge de muligheder, der kan opstå, hvis man vender tingene lidt på hovedet. Men også en stor appel til at arbejde med, jeg er arkitekt, det skal jeg sige, og det mener jeg også, skabe spændende arkitektur, der skaber nysgerrigheden. Det er et billede fra den kommende forskerpark, dog uden bjørn, men altså det at få skabt nogle ting, som folk har lyst til at kigge nærmere på. Det betyder også, at vi skal skabe fælles rum, der inspirerer, enten de byggede, eller de kommende, det er igen forskerparken. Men også, nu er vi et område, som er i sin egen transformation, men det, der gør det spændende, det er, hvis vi formår at skabe bindeled på tværs. Og de bindeled, det er faktisk noget af det, der er mest væsentligt for sammenhæng i byen. Og jo mere vi kan gøre de her ting attraktive, jo bedre bliver det. Og også, som vi er godt i gang med, udnytte for eksempel det, at man har en by med vand, både ved åen og i havneløbet, fjorden. Det giver nogle rigtig gode muligheder, som vi skal kunne udnytte. Men også det helt enkle, få bygget nyt og eksisterende sammen på en spændende måde. Og igen, helt banalt, udnytte nu også de solorienterede steder. Billedet for Aarhus, hvor hvis man ikke er i tvivl om, at der er det lykkedes fantastisk godt. Men også lidt omkring fremtiden, hvad er det for scenarier, vi kan se, der sker. Det er sådan ikke ting, jeg finder på, det er bare ting, man konstaterer, der er i spil, og jo mere man holder fast i det, jo bedre tror vi kan udnytte de muligheder. En af de ting, jeg synes, der er meget væsentligt, det er, at vi skal formå at bygge arkitektoniske fyrtårne, også for at profilere vores by. Det kommende forskerpark ude i Cortex Park. Men også et, synes jeg, fantastisk flot eksempel her fra Inderhavnen, Nordatlantiske Hus. Andreas, det er gjort godt for det. Det er godt, at der sker, og godt, at der er så meget god fokus på det. Vi kan også se nu, at begynder pengene også at komme ud fra. Den her case, hvor at PFA pludselig går ind og investerer og køber ejendomme i Odense, og man kan mærke, at pensionsselskaber begynder at se ud som trods alt et spændende investorpotentiale. Det giver os nogle enorme muligheder. Der er pres på byen, som der bliver sagt. Thomas Petrisgade er nu omdannelsen af nu en realitet. Det bliver hårdt, det tager nogle år, men det giver også et resultat. Kan vi finde nye muligheder? Det faldt over sådan en artikel her forleden, som jeg bare siger, der var meget, meget relevant. Når man efterlyser, vi får Dagbladet Listation, efterlyser et videnscenter omkring genanvendelse. Det var et af de steder, at vi skulle sammen tage og finde fælles fodslag og komme med et indspark, og i hvert fald en udfordring til forumet her om, at der var noget til fast på. Men igen også tendensen, som vi ikke kun ser i Odense, men rigtig mange steder. De tomme kontorer, der forvandles til boliger, igen presset på byen. Der er et hav af eksempler, der har det også været nævnt før, som vi skal tage fat på. Men også uopdagede potentialer. Et område, hvor vi har vores havne, kan man sige, Odense Lufthavn, HCA Airport, Lindø Industripark og Odense Inderhavn. Hver især så kan de være driver til noget, som også igen kunne give nogle muligheder. Nu har vi fået en infrastruktur, som også er med til at binde det sammen. Igen nogle områder, hvor man kunne tænke stort og sammen. Så spørger jeg bare en gang mig selv, og jeg er jo bare en stakkels arkitekt på det plan, og der tror på, at arkitektur betyder noget for det, vi går og laver. Har vi ambitionerne? Det er et program for arkitekturens dag, der finder sted 1. oktober i Aarhus.
hvor man har meget, meget fokus på, hvad det betyder, og har sammensat et rigtig flot program, som trækker folk til. Hvad sker der så i Odense den dag? Der sker ingenting. Der vil bare sige, der mangler vi en vilje til at ville gøre noget aggressivt og positivt. Der er brug for et samarbejde her, og det er det i hvert fald både i forhold til det offentlige og private, også på det plan. Fordi jeg har en tyrkertro på, at har vi fokus på det vi vil omkring byudvikling, sammenhæng med at vi vil have en god arkitektur, vi vil bygge fyrtårne, så får vi også en positiv markedsføring. Og den sammenblanding, den tror jeg er ekstremt væsentlig, at vi holder fast i. De store projekter skal i grunden ikke komme så meget ind på, dem kender vi jo. Det er godt, at de sker. Det er den store damper, jeg startede med. Det kan være et lille spørgsmålstegn med en af dem, kan vi se, men lad os se, hvad der sker. Men der foregår også udvikling andre steder. Vi har et utroligt spændende område omkring City Campus, hvor Erhvervsakademiet Lillebælt nu flytter ned på Wittenborg. Der er VUC, der er godt i gang. Vi har Tittenskolen der. Men vi har så også UCL, som rykker ud på det nuværende teknikum. Også det er med til at generere en spændende udvikling. Vi har et hav af nye punkter, som når man nu går i gang med letbanen, omkring letbanetracéet, kommer der en masse små kraftcenter der, som skal udnyttes. Men også et område, som man også har sat fokus på omkring Østerbro, hvor jeg jo selv ligesom driver min hverdag, kan man sige, hvor vi flyttede hen for godt 2 år siden. Så man kan se, der er også et område med store potentialer. Men City Campus, synes jeg, er en af de rigtig gode historier, hvor vi var rigtig glade for, at vi kunne være med til at generere den udvikling, der gjorde, at Erhvervsakademiet købte grunden. Og I ser, det er vores visionsskitser, det er ikke det, der bliver bygget som sådan, men det var driveren til, at man satte den proces i gang. Og det pludselig er et område med op til 7.000 studerende. Man kan allerede se i det dejlige kaos, der er sket nu, når VUC åbnede. Det skal nok blive løst på et eller andet plan, men den enorme energi, det giver, og i sambevægningskraften der, kan man kombinere det med ungdomsboliger, almindelige boliger og andre byfaciliteter, så bliver det et af de mest spændende områder, men også det, der sikrer, at by og havn kommer til at hænge sammen. Der har vi så VUC, som jo er netop indviet og virkelig trækker nogle ting og giver ikke et fuldt, men bare et billede på, hvad kan der ske i området, når de andre ting kommer op og kører. En helt ny måde at se en byudvikling på i Odense, netop liv. Det der jo nok også er det mest væsentlige, som vi ikke kan se i resultatet nu, vi bare ser det ved at blive skabt. Den nye jernbane, eller stibroen over jernbanen. Så for det første bliver den netop et arkitektoniske fyrtårn, jeg efterlyser. Den bliver sindssygt flot ud fra det, jeg kan se. Men også, at den vil give den mulighed, at står du i Kongens Have og skal ned til havnebadet, så har du altså 500 meter i fugleflugt, som nu kan betjene dig. Det bliver rigtig, rigtig godt for byen, og det vil give mere, end jeg tror, vi kan se. Men der vil også være andre muligheder i området. Det kunne være et udviklingsprojekt af en grund, som vi tilfældigvis ejer som sådan, som vi ønsker at sætte skub i. Men også Storms Pakhus, som vil ligge som en kulturperle her, som jeg er sikker på vil finde en spændende anvendelse i årene frem. Lidt tilbage til omkring letbanen. Vi arbejder med en helhedsplan for en investor omkring området bag ved Silvan. Og da det gik op for vedkommende, at letbanen får et stop der lige foran hans adgang, så skal det smile betydeligt, fordi det ved man, at det betyder en enorm fokus på en byudvikling og også investeringsmæssigt et stort potentiale. Det er en helhedsplan under udarbejdelse i øjeblikket, som vi laver sammen med Odense Kommune. Slutlig Østerbro, som jo er et bynært område, meget diffust område, men også et område med enorme potentialer, netop i kraft af mangfoldigheden, nærheden til bymidten, men også fordi det består så mange forskellige semikulturer. Og så er der mulighed for byfortætning, som i mine verden er lige med kvalitet.
i denne sammenhæng. Området, som I sikkert kender. Jeg forventer, at i løbet af de næste år vil det være flere boliger på Østerbro. Men også, at man tør kigge igen på gasværksgrunden med de muligheder, der ligger der. Der er faktisk en lokalplan i dag, som muliggør, at man kan bygge der. Men også et stort område, som godt nok har der er gang i en udvikling fra Corups side. Den går på en anden måde end det, jeg skitserer her. Fred være med det. Men der er i hvert fald nogle tanker, som man også kan bruge andre steder. Det var faktisk tanken, kunne det være et område, kunne det være et sted, hvor man lavede et nyt center for byggeri og innovation? Det kunne være et område, hvor man skabte forum for en ny kreativ uddannelse, eller skabte Danmarks mest spændende iværksætterpark, eller andet bosted. Der er mange muligheder. Når man ser på den meget, meget store bygning, der står derude, nu får det så nok en anden skæbne, men lad det ligge i denne sammenhæng. Man stadigvæk lov at drømme sine drømme på det plan. Så har man et stort sammenhæng lagerbygning i et grid 11 gange 17 meter, 8 meter fri højde, som ligger der. Man kan godt se bare på størrelsen, det er en markant, meget stor bygning. Hvis man tog det udgangspunkt i det gridsystem, der var der, og hulede i osten, skar ned enten til terræn eller til en første sal, lavede forskudte dæk ind, så kunne man skabe et mangfoldighed af muligheder. Sammenhæng. Det er mine afslutningsbilleder her. Det vil sige, hver sten er vigtig, men hvorfor en af den vigtigste, for at det hænger sammen? Er det store eller er det små? Det er jo sammenhængen, men også mulighed for udsyn på et stort plan. Det var det.